Højt for træets grønne top Stråler juleglansen Ah, de er altså ikke, det ikke helt på på den som juletræet, de her fyre her Okay, vi er jo også lidt til næste år Eller ikke helt juleaften endnu, men det er juledag Så blev det jul lige pludselig, vi har gået og ventet hele december måned Det blev jul, super super lækkert Og det betyder selvfølgelig, at vi skal finde ud af, hvad der er inde i gaverne Og hvem der har vundet dem vi ved lidt, hvad der er inde i. Men vi ved ikke, hvem der har vundet den. Vi ved ikke, hvem gaverne tilhører nu, Og det skal vi finde ud af i dag. Lige en lille ting, jeg lige vil nævne først. Jeg glemmer at sætte næste på, på ham her, den fine fyr sidste gang. Så det har jeg lige gjort. Så skal vi lige kigge på den. Den er faktisk den er rimelig pæn, hvis jeg selv skulle sige det. Og det er nok den eneste, der skal have følge sig. Er den nok ikke så pæn. Men jeg kan godt lide den. Jeg synes, den er, er meget nice. Sådan der. <laughs> ja, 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 ja. Så blev det lige en lille smule mere julet. Selv mit optagelsesprogram ønsker mig god jul. Det er fantastisk, det her. Og jeg er ret tilfreds med det, vi fik bygget sidste gang med de her træer. Øh, så jeg overvejer lidt, om jeg skal lave træer ud over det hele. Måske lave nogle custom trees, men bare have nogle træer, og så kan jeg bygge nogle flere forskellige huse. Og øh, have sådan nogle stier, der går rundt. I kan måske også se, at mobfarmen ikke er her mere. Den blev jeg lidt træt af at kigge på, så den rev ned. Ja, det kan vi snakke lidt mere om i næste episode. Vi skal finde ud af, hvad der er inde i gaverne. Eller det skulle vi ikke. Vi skulle finde ud af, hvem de tilhørte. Så lad os gå ind og kigge på den første gave. Den første gave var Minecraft. Så hvad der er der inde i den? Bam, der er noget grønt ud. Mm -hmm. Og der var faktisk ufattelig mange, der gættede den her. Så øh, vi bliver lige nødt til at udtrække en vinder. Og derfor har jeg lige lavet en lille maskine til det. Eller maskiner, maskiner måske som meget sagt. Men jeg har lavet sådan en lille fætter her, for der var ret mange, der gættede rigtigt. 77 for at være helt præcis. Og jeg har skrevet alle navne op her på dem, der gættede rigtigt. Og herover har jeg så lige lavet sådan en lille maskineting, som jeg har en masse forskellige stykker dødt. Alle stykker dirt de er blevet navngivet i forskellige tal mellem 1 og 77 år. Og når jeg så trykker på knappen Så spytter den et stykke dødt ud fra nogle af de forskellige droppers her Og jeg tror cirka, jeg ved ikke hvor mange af dem der har fyldt det, vi kan lige prøve at kigge Der er et par stykker af dem der har fyldt det Så vi får, øh, tror vi får cirka 7 stykker dødt eller sådan et eller andet Og så er de 7 stykker dødt, de får lov til at køre videre til næste runde Og så i næste runde der finder vi ud af hvem der har vundet accountet mm -hmm. Så lad os prøve at trykke på knappen Se hvad der sker kommer en masse døde i mit inventory det var lige rundt om for at se, om der ikke er nogen af dem, der er blevet skudt væk. Så ikke sådan ud. Upti. En masse stykker dødt her. Så lad os lige kigge på tallene. 23, 16, 70, 30, 29, 44, 9, 10 og 57. Så det er de stykker, der kommer videre til næste runde. Så lad mig lige få smidt dem ind i en dropper og fjernet alle de andre. Så den der. Så alle dispenserne er tomme. Bortset lige fra denne her. Mm -hmm. Hvor alle vinderne var i. Eller glem at der gik videre i hvert fald. Så lad os trykke på knappen igen. Og så skulle vi meget gerne få en vinder. Og vinderen bliver uh... nummer 10. Hvem har nummer 10? Nummer 10, det er Julia Thomsen. Mm -hmm. Så der kommer til at være en besked til dig i din inbox, jeg kommer til at snakke lidt mere om det i slutningen af videoen. Så tag med i slutningen af videoen, og så skal jeg nok lige forklare, hvordan det er, at jeg skriver til dig. Mm -hmm. Anyway, der var flere gaver, så lad os smutte op under træet og se, hvad den næste farve var. Det næste gave er CSGO nummer 1, a.k.a. Vodkatten. Så lad os åbne den og se, hvad farven er. Whoopty, sort uld. Oho. Den var der faktisk ikke særlig mange, der havde gættet. Det var kun 21. Uh -huh. Så den her gang er den lidt smule nemmere. Her kan jeg bare trykke på den, så skulle der gerne komme tre forskellige stykker uld, eller tre forskellige stykker dødt ud. Wupti Det gjorde der også. Og så kan vi tage kampen mellem 17, 3 og 19. Og. Bum. Vinderen er. Nummer 17. Og nummer 17 er. Andreas Voss. Uh -huh. Så du har vundet volkanen. Og som sagt. Som jeg også lige sagde lige før. Øh, jeg skal nok fortælle i slutningen af videoen. Hvordan det er. at jeg de kontakter. Der er sådan nogle ting. Um, ja. Så. Stay tuned. Den sidste gave var Tesco Og den her, den var der mange der oplevede med Tesco 2, aka Redline. Og her har vi et brun stykke uld mm -hmm. Der er måske et eller andet med den farve, som folk ikke rigtig kan lide at gætte ved det, Der var ikke særlig man der gættede den rigtig Så, øh, så den er den burde faktisk være rimelig nem at lave en øh, At trække en vinder på Ikke så svært Jeg har stadig ikke fået indrettet huset indvendigt, det må jeg gøre på et eller andet tidspunkt Og en anden ting jeg lige har gået og lavet her faktisk, som jeg også lige kunne vise Øhm, um, det er jeg er gået og prøvet at se om kunne fikse de her søer Så jeg satte en lille smule is på men Så er det er ikke bare vand, så det ser en lille smule køligere ud nu Det var ikke så meget med den der, men der er en stor sø hernede, jeg har prøvet at fikse en lille smule Kan vi se på den? Boing, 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 dernede Mhm. Mm Fancy Nå, anyway, der er kun 5 personer, som gættede den her Så det bliver en af de fem Så chancen er rimelig stor for de her fem der er inde i mennesker Vi trykker på knappen Vupti Vinderen blev Tror med vi Lang. Nummer to. Nummer to er Mike Jensen. <hums> så det er de tre personer, jeg vil kontakte. Julie Thomsen, MT Account, Andreas Voss, Vanden Volkan, og Mike Jensen vandt den Minimal Wear AK Redline. <hums> så mange tak til alle, der kommenterede og to, Og tillykke til de her tre vinder. kan vi så jeg lige ved, hvem der er, har vundet. Sådan der. Og øh så skal vi jo til at ud i, hvordan det er, jeg skal kontakte jer. Så, jeg kontakter, øh, jeg skriver alle sammen en privat besked til, uh, til, til, til jer, til, og øh, Julie du får bare en privat besked med, der, du får sådan en kode, og hvordan det er, man redeemer den kode, hvordan man bruger den kode, det kan du søge på på nettet, og det er bare at gå ind og lave et account, jeg, skal nok prøve, jeg, jeg, laver en guide til dig, det gør jeg, jeg laver en guide. Øh, Andreas og... Mike, I får også begge to en, øh, en, en meddelelse, så gå ind i YouTube og gå ind i jeres poetbeskeder Og så skulle du meget gerne være med det til derinde. Og der spørger jeg efter to ting. Igen enten vælge om, om, at sende jeres Steam name tilbage. Øh, og så gør vi det den vej. Eller så kan jeg give jer en lille guide til, hvordan er, man laver et trade offer. Og så kan I sende mig det trade offer link. Og så kan jeg bare direkte trykke ind på linket. Og så sender jeg våbnet. Og så skal I bare gå ind og acceptere det. Så ja. En af de to ting, det finder vi ud af. Hvad så vel, mange tak til alle dem, der har deltaget. Mange tak til, eller til dem, der har vundet. Og øh, så tror jeg nogen af det er det for den her lille episode. Jeg håber, at I alle sammen får en rigtig god juleaften. Og øh, får en masse af de gaver, som I ønskede jer sidste gang. Mange af jer der ønskede jer elektroniske ting, så forhåbentlig I får noget af det. <laughs> og ellers så tror jeg at ikke rigtig, der var så meget at sige. Nope. Har I vundet noget på jeres skarpe kalender? Det kunne I eventuelt skrive. Noget i... L Ups, nej, det var en forkert <laughs> det kunne I eventuelt skrive ned i kommentarerne. Og øh, ellers så ses vi bare næste gang.